Jeg vil godt sige lidt om, hvordan jeg tænker i forhold til det emne, vi har skitseret med overskriften styrket patientrettigheder, for eksempel i form af psykofarmakafri behandlingsmuligheder, ingen tvangsbehandling, færre behandlingsdomme, fuldt informeret samtykke. Flere har jo været rundt om de emner indtil nu. Min egen personlige erfaring er, at jeg siden jeg var 23, heldigvis nogle gange med mange års mellemrum, har været tvangsindlagt i den lukkede psykiatri og har været tvangsbehandlet med stort set, hvad der findes af tvangsbehandlingsmetoder. Jeg har været tvangsbehandlet som ganske ung med elektroshock, og jeg er fuldstændig enig i det, der blev sagt. Vi har rigeligt med dokumentation om, at ECT-behandling giver varige skader. Jeg har selv fået en varig hjerneskade af ECT-behandling. Vi har også et af vores medlemmer i LAB, som ikke er med i dag, en læge, Herluf Dahlhoff, har også haft en korrespondance med Sundhedsstyrelsen om, at der faktisk også er nogen, der dør til synligheden af ECT-behandling. Det kom Sundhedsstyrelsen faktisk med en rapport om for et års tid siden på Herluf Dahlhoffs initiativ og opfordring. Jeg blev i anstaltspsykiatrien i 70'erne tvangsbehandlet med megadoser neuroleptika flere på én gang, og man gav mig så meget, at jeg til sidst var stum, fordi, og det var sådan set også, som jeg forstod det, det var egentlig også behandlingsmotivet, det var at få mig til at tie stille, og det kan jo lade sig gøre. Det kan jo lade sig gøre at medicinere sig kraftigt, så man til sidst ikke kan få et ord ud af læberne. Jeg har også prøvet de senere år desværre at køre mig selv ud over kanten ved at være for ivrig, tage for mange opgaver på mig. For ikke så mange år siden oplevede jeg at blive ikke tvangsbehandlet, og det er noget, jeg lige vil komme rundt om. Jeg fik bero, og det er nemlig sådan loven at skrue sammen herhjemme, at man kan jo bruge beroligende medicin, hvis vi er urolige. Så kan man, når vi er tvangsindlagt, så kan vi give os beroligende medicin. Men det er sådan, at et meget potent såkaldt antipsykotika eller neuroleptikum, nemlig cisordinol, Acutar, det vil sige et stærkt antipsykotikum i en form for depot, den kan give som beroligende medicin. Og det absurde er, at når man læser tvangsstatistikken, ifølge den officielle tvangsstatistik herhjemme, så er der kun ca. 500 patienter om året, der bliver tvangsbehandlet. Det vil altså sige, at bliver tvangsbehandlet i den forstand, at man kan klage over påtænkt tvangsbehandling. Der har lovgiverne så i øvrigt for nylig gjort det vanskeligere. Sidst jeg var indlagt, der havde jeg en betænkningstid på 14 dage. Altså hvor man skulle friste mig ved hver dag at komme og provokere mig med at sige, her er din medicin. Og hver gang de kommer og sagde til mig, her er din medicin, så bliver jeg mere og mere vred og bliver nødt til at understrege over for personalet. Det er ikke min medicin, det er jeres medicin. Hvorfor kalder I det noget andet end det er? Jeg har ikke bedt om den, og det er ikke min, og det bliver aldrig min, og jeg spiser ikke sådan noget frivilligt. Men bare det der med hver eneste dag, jamen vi skal motivere dig, hvis ikke du tager det her, så bliver du tvangsbehandlet, når der er gået 14 dage. Så nåede jeg faktisk at gå i patientklagenævnet og vandklagen og slap for tvangsmedicinering. Men jeg var udsat for de her provokationer i 14 dage. Nu har lovgiverne forkortet betænkningstiden, så vi har kun 3 døgn i den der motivationsfase. Så efter 3 døgn, der kan man gennemtrumfe sin intention om tvangsbehandling. Og det er jo, som mange af jer ved, så er det jo lidt af en parodi, når man klager. Det er jo sjældent, man får medhold i klagen. Men altså, der er kun ifølge statistikken ca. 500, der tvangsmedicineres årligt. Men hvis man kigger på statistikken over beroligende midler, så er der ca. 1800 om året, der får beroligende medicin. Og det kan lige så vel være højpotent neuroleptika, som det kan være benzodiazepin. Og det, jeg kom fra, det var for nogle år siden, hvor jeg var indlagt, der gav man mig så mange sprøjter med cisordinol Acutar, at jeg de efterfølgende 3-4 uger efter indlæggelsen gik sådan her. Og så kan jeg jo genkende, og det er der mange, der ikke bryder sig om, når vi taler om, jeg kunne genkende det, der blev sagt med tarmen, der var ved at blive smadret. Og det er jo uhyggeligt. Der er nogen i vores egne rækker, der mener, at det er tabubelagt. Vi må ikke tale om, at vi får så alvorlige fordøjelsesproblemer og total forstoppelses. Og jeg har så ikke været helt derude, hvor det endte med at tarmen gik i stykker. Og det er nyt, jeg hører det, men det undrer mig ikke, fordi især sådan noget som cisordinol Acutar kan give den totale forstoppelse.
Men det tæller ikke som tvangsbehandling. Det tæller ikke som tvangsbehandling. Det er beroligende medicin. Så har vi jo en anden måde, man tvangsbehandler her på i landet. Og det er noget, jeg har beskæftiget mig med i mange år. Fordi jeg har i mange år påstået, at når det siges fra officielt hold, at der bliver flere og flere kriminelle sindssyge, fordi flere og flere kommer under behandlingsdom eller foranstaltningsdom, så har jeg i mange år hævdet, det er en bevidst manipulation med virkeligheden. Det er fordi, man systematisk i højere og højere grad har benyttet sig af muligheden for at anmelde psykiatriske patienter for ubetydelige lovovertrædelser, for at få dem ind under et regimente, hvor man har næsten hals- og håndsret, fordi næsten alle dem, der får en behandlingsdom, som regel for helt ubetydelige straffelovsovertrædelser, næsten altid 90% af sagerne, der får man en behandlingsdom med mulighed for indespærring. Vi undgik heldigvis, og det var et samarbejde, jeg havde med blandt andet med Özlem Cekic, dengang man lavede, synes jeg, en modbydelig lovgivning om tvungen opfølgning. Den har vi jo fået nu. I morgen skal jeg til møde i følgegruppen vedrørende forsøg med tvungen opfølgning. Det er jo en yderligere forværring af lovgivningen herhjemme, at man nu altså, hvis du hører til gruppen af såkaldte svingdørspatienter, har været tvangsindlagt et vist antal gange i løbet af en periode, så kan lægen beslutte, at du skal udsættes for tvungen opfølgning. Hvad vil det sige? Det vil sige, at hvis ikke du møder op til behandling med depotmedicin, ikke almindelige tabletter, men depotmedicin, hvis ikke du møder op, så kan lægen bestille politiet til at hente dig, bringe dig til klinikken, give dig en sprøjte og slippe dig fri. Indtil videre er der ca. 15-20 personer, der er blevet udsat for det i løbet af de halvandet år, der er gået. Jeg mener, det er en modbydelig lovgivning, vi aldrig skulle have haft. Det, der lykkedes for os, da der viste sig, at der var et folketingsflertal for det, det var at stoppe ladeporten til de 2.000 behandlingsdømmende. Fordi høen i psykiatrien, blandt andet mediedarlingen Henrik Dej Poulsen, han ønsker, at muligheden for tvungen opfølgning skal udvides til alle de 2.000 behandlingsdømmende. Så bliver det massivt. Det fik vi lavet en stopmekanisme for der står i lovbemærkningen, at det må man ikke, at det gælder ikke for de behandlingsdømmende. Men der er massive kræfter, der ønsker, at det skal udvides. Og det er jo det, vi ser rundt omkring i den vestlige verden, Australien, Norge, andre lande, England, at den ambulante tvangsbehandling uden for hospitalerne, breder sig som en pest. Hvorfor fokuserer jeg så meget på det her med tvang, enten via straffelovgivningen eller via lov om tvang i psykiatrien? Men i forhold til det med død, der har jeg altid synes, det er absurd. Jeg synes, det er absurd, at behandlingsmetoder, medicinske behandlingsmetoder, også ECT, som kan bruges som tvangsbehandlingsmetode, behandlingsmetoder, der er potentielt lægens beskadigende, potentielt livsfarlige, behandlingsmetoder, man kan dø af, de kan påtvinges os. Jeg synes godt, man kan bruge sammenligningen og sige, at vi er meget farvet over lande, der har dødsstraf, men som nu har du ikke sagt, nu har Cynthia ikke sagt det i dag, Cynthia Bernardello, hun er vist gået. Hun plejer at sige, at min søn fik faktisk en dødsstraf, fordi hendes søn, der døde på en retspsykiatrisk afdeling, havde fået en behandlingsdom. Han havde lavet et fingeret bankkup sammen med en kammerat. Han endte som død på en retspsykiatrisk afdeling. Kammeraterne fik et ganske kort, muligvis betinget straf, men altså ikke ret meget. Jeg synes jo, at man overhovedet tillader at bruge de her midler, og vi kan dokumentere, og jeg synes, vi har gjort det rigtig godt i dag. Det er potentielt livsfarligt at udsætte os for. Hvordan kan man så gøre det med tvang? Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er ufatteligt for mig, at vi har en sådan lovgivning. Hvad kan vi så gøre ved det? Ja, altså nu har vi jo, vi var nogle stykker i den internationale bevægelse af psykiatrioverlever. Det er faktisk lykkedes at være med til at skrive den her konvention, som vi har fået præsenteret tidligere i dag. Vi organiserede os så godt, jeg var ved at knække halsen på det, fordi det var en bevægelse, som jeg var med til at starte. Vi holdt en verdenskongres i 2004 i Vejle, og på den verdenskongres fandt vi kræfter rundt omkring fra. For at få indflydelse til FN, så skal man altså have kapaciteter fra alle verdensdele. Og vi havde dygtige psykiatrioverlever med en solid juridisk kunde, som var med til at skrive den her tekst. En veninde jeg har fra USA, Tina Minkovic, kom til at stå i spidsen. Hun var med i en arbejdsgruppe, der lavede det første udkast til den her konventionstekst. Og derfor undrer det mig, Susanne. Hvor sidder Susanne nu? Det undrer mig helt vildt, at du springer over artikel 14. Fordi artikel 14 er det fornemmeste eksempel på, at det lykkes for os
at skrive vores ønsker ind i konventionen. Den står nemlig uforandret i forhold til det udkast, som Tina var med til at udforme. Der var andre artikler, der blev omformuleret eller ikke kom med. Vi ville for eksempel gerne have haft en artikel, der på engelsk hedder No Bundling of Services, det vil sige, at den ene service må ikke afhænge af den anden. Hvis vi havde haft sådan en bestemmelse, så ville man ikke kunne forlange, at folk for at få deres forsørgelse i kommunerne skal underlægge sig kemisk behandling. Men den fik vi ikke med. Men vi fik altså en artikel 14, der siger, at deltagerstaterne skal sikre, at personer med handicap på lige fod med andre har ret til frihed og personlig sikkerhed for det første, for det andet ikke ulovligt eller vilkårligt berøves deres frihed, og at enhver frihedsberøvelse følger lovens forskrifter samt, og så kommer den vigtige sætning, samt at eksistensen af et handicap i intet tilfælde kan berettige til frihedsberøvelse. I forhandlingerne, det foregik med to skærme derovre i den store komité med alle FN's medlemsstater, udkastet var der, ønskerne om ændringer var der. Og da EU og en række andre nationaliteter, da de forsøgte at pille ved den her artikel, så lykkedes det for vores bevægelse at undgå det, fordi man ønskede, at der skulle stå sammen med eksistensen af et handicap. Not only, altså at eksistensen af et handicap ikke alene kan berettige til frihedsberøvelse. Men det der not only, eller ikke alene, det kom ikke med. Og de eksperter, der forholder sig til den her tekst, siger, når det der not only ikke kom med, så betyder det, at den her artikel skal tages bogstaveligt. Og det siger FN's højkommissær for menneskerettigheder. Den her artikel betyder, at landene, der har skrevet under på den, må nødvendigvis ophæve særlovgivning om frihedsberøvelse af mennesker på grund af et bestemt handicap eller en bestemt sygdom. Og det er jo sådan, at det er en rettighed, der hører til det, der hedder civil og juridiske rettigheder, retten til selvbestemmelse. Og den er efter min bedste overbevisning ufravigelig. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvis Institut for Menneskerettigheder i Danmark ikke fastholder den samme tolkning. Så siger du, at komiteen har ikke givet noget bud endnu. Jo, når man læser de meget eksakte spørgsmål, som Handicapkomiteen stiller medlemslandene, så spørger man, hvad har I gjort for at ophæve lovgivningen om tvangspsykiatrien? Hvad har I gjort for at ophæve lovgivningen, der hjemler tvangsbehandling? Jeg mener faktisk, at komiteen har taget helt klart stilling. Nu er det faktisk sådan, at der er to fra vores bevægelse, en fra Ungarn og en fra Kenya med i den komité. Men altså, jeg mener, vi må, altså, hvis vi får ophævet særlovgivningen om tvang, så har vi sendt et klart signal om, at man må finde andre veje. For når folk så spørger, hvad skal man så stille op, så siger vi, jamen, I må da lave et frivilligt system, hvor folk kommer hen og tager imod behandling, og hvor man ikke risikerer, som sidst for eksempel, hvor jeg var indlagt, jeg kom frivilligt, så bliver jeg tvangstilbageholdt i ugevis. Det skal da være sådan, at vi kan komme og gå, som vi vil. Og der skal ikke være nogen, der kan påtvinge os noget som helst. Så siger man, det er livreddende. Fordi et tvangskriterium er, at man kan være til fare for sig selv. Jamen, de sidste tal, der kom frem, er, at risikoen for selvmord, den øges fra en 30 gange hyppighed til en 6. Altså, før man bliver indlagt, så er der stor overhyppighed eller risiko for selvmord. Men den risiko øges 20 gange i løbet af indlæggelsen. Og så er det jo bare, hvordan kan man så bilde os selv og hinanden offentligheden ind, at psykiatrien redder liv? Nej, den øger selvmordshyppighed. Og lige en sidste ting, jeg ved godt, jeg skal stoppe. Vi har i mange år i vores bevægelse sagt, at vi vil have ret til ikke-medicinsk behandling. Det er jo absurd, at dem med angst og dem med depression, men dem af os, der har de tungeste problemer, bliver psykotiske eller har skizofrenidiagnoser, vi har ikke ret til psykologbehandling med offentligt tilskud. Nej, vi må spises af med det i psykiatrien. Og deres, hvad skal man sige, lettere korrumperede psykologer kan tilbyde, undskyld udtrykket, men jeg har prøvet det. Det er jo mærkeligt. Så hvis man vil give adgang til psykologbehandling, så må det jo være for alle, uanset om man har den ene eller anden diagnose. Så var der for mange år siden en forhandling mellem en lille flok, jeg var selv en del af den, og Folketingets retsudvalg, som dengang havde ansvar for lov om tvang i psykiatrien. Og der fik vi et løft om, at man ville lave forsøg med medicinfri afdelinger. Det løfte blev aldrig indfriet. For et par uger siden på en anden konference herinde mindede jeg Anna Lindhardt, der nu er formand for Psykiatrifonden, om hun blev faktisk betalt for sammen med en afdød kollega at genskrive en rapport om, hvordan kan sådan en medicinfri afdeling skrues sammen. Og jeg har faktisk gemt den, hun har selv forlagt den, men den findes. Og grunden til, at man ikke satte det i værk, det var, at Sundhedsstyrelsen, så vidt jeg ved, vurderede, at det er for dyrt. Ja, og der kan man så spørge, det kan være, at vi kan lave de der akut tilbud, hvor man ikke skal tvinges til medicin, uden at det skal gøres sindssygt dyrt, og af den grund afvises. Der er rigtig mange ting, der kan forbedres.
Vi skal også have ophævet bestemmelserne om behandlingsdomme, og jeg vil gerne gå så vidt og sige, paragraf 16 i straffeloven, der siger, at man er straffri på grund af utilregnelighed, og der er fuldt på linje med FN's højkommissær, der siger, jamen hvis vi skal have fuld ret til handlevende, så skal vi heller ikke kunne slippe for straf. Den der bestemmelse om, at vi er straffri på grund af sindssygdom og utilregnelighed, den er jo blevet vendt til en fjende imod os, fordi vi bliver straffet langt på. Især hvis man har diagnosen skizofreni, så bliver man altid indbefattet af paragraf 16, du er utilregnelig, og så går de i retslægerådet. Jeg ved, der er progressive psykiater, der forsøger at forhindre dem, men retslægerådet vil altid sige, så skal der have en foranstaltning, og den skal helst i hvert fald være 5 års varighed. Jeg synes, vi skal kigge på, om vi helt skal ophæve det der princip, og så sige, lad os i det mindste få valget, om vi vil dømmes til behandling eller have en helt almindelig straf. Jeg har jo selv været igen maskineriet, fordi en overlæge meldte mig til politiet med den begrundelse, at det skrev han i journalen, jeg var kendt for mine antipsykiatriske holdninger, så opfandt han, at jeg skulle have sagt 3 ord til ham under en indlæggelse, jeg skulle have sagt, at jeg ville slå ham ihjel. Det var løgn fra ende til anden. Men jeg måtte igennem hele maskineriet, så man bruger altså de her bestemmelser politisk til at prøve at kue os, der mener noget andet. Og vi har lige set Søren Ventegodt, og det er det sidste, jeg vil sige. Søren Ventegodt, jeg ved godt, han har gjort problematiske ting, men det er da lidt uhyrligt, at han bliver slæbt i retten af Sundhedsstyrelsen, fordi han hævder, hvilket er fuldstændig korrekt, at psykoterapeutiske behandlingsformer er langt mere effektive end medicinske. Hvorfor må man ikke sige det højt? Jeg skrev det på sin hjemmeside, det er jo sandt. Tak for det.